Daul, og tak fordi du er med her. Du har dannet foreningen for retssikkerhed, foreningen for erstatning til syge på kontanthjælp. Hvad er formålet med den forening? Jamen, den er, som navnet antyder, at hjælpe syge mennesker på kontanthjælp, men også andre, til at rejse erstatningskrav over for deres kommune, hvis kommunen har lavet ulovlig sagsbehandling eller truffet ulovlige afgørelser. Til vores seere derude, som måske ikke lige kender dig, eller jeg tror, der er mange af dem, der ikke lige ved, hvem du er sådan fra medierne af, så hører det også med til historien, at du sidder i Norddjurs Kommune og i byrådet, og sidder der på din anden periode. Er det her i dit byrådsarbejde, at du fik øjnene op for tingens tilstand? Ja, helt sikkert. Jeg startede i 2013 under valgkampen til kommunalvalget med at kigge på det område her og sige nogle ting om, at blandt andet, at der blev begået ulovlig sagsbehandling på jobcentret. På det tidspunkt vidste jeg ikke noget om det personligt, men lynhurtigt var der rigtig mange mennesker, der henvendte sig til mig og sagde, at deres sygedagpenge bare var blevet stoppet fra den ene dag til den anden, og de havde været fastholdt på kontanthjælp i årevis. Og så gik jeg jo ind i de her sager her og blev langsomt klogere, blev partsrepræsentant og bisidder for en masse mennesker, satte mig ind i lovgivningen, og fik sådan set vendt hele jobcentret på hovedet og gjort, at vi blev landskendt kommune for at lige pludselig at behandle syge og nedslidte ordentligt efter et par år. Og alt det har jo givet mig viden om, hvad der foregår ude i virkeligheden. Og at det faktisk er helt korrekt, når folk siger, at de bliver fastholdt ulovligt på kontanthjælp i årtier. Altså den sag, jeg har haft, hvor vedkommende har været længe tid på kontanthjælp, det var 36 år. Den seneste beskæftigelsesretsindsats, det var i 2001. Siden, der har ikke været noget smelt siden da i jobcentret. Og jamen altså, det er jo ikke lovligt. Det kan jeg bare sige, og jeg har jo sager i hele landet nu. Du siger, at du blev bekendt med tingens tilstand, da du indtrådte i Norddjurslands Kommune, i byrådet selv. Ja. Ja. Og I har fået vendt skibet, hvis man kan sige det sådan. Hvordan er det blevet modtaget af de andre byråder? Jamen de første par år var de jo rigtig glade for det og stolte over det, og vores borgmester har også været til høring i Folketinget om førtids- og fleksjobreformen og de ting, der er sket i Norddjurs, hvor vi jo har været danmarksmestre i at få afklaret syge og nedslidte til anden forsørgelse. Men vi er jo så blevet ramt af refusionsreglerne og af, at det er meget, meget dyrt at have folk på førtidspension efter refusionsreformen i 2016. Vi har rigtig mange førtidspensionister, der er blevet tilkendt efter den blev sat i værk. Og det gør nu, at vi har været ude og lave en kæmpe besparelse, og vi har sat vores skat op med 1,1%. Vi har skulle spare over 100 millioner på driften hvert år i fremtiden, samtidig med, at vi har sat skatten op med 1,1%. Og der er blevet strammet gevaldigt op i jobcentret, så nu har man lavet et nyt pensionsnævn, som afviser alle sager stort set om førtidspension, selvom de er blevet indstillet til førtidspension fra sagsbehandler og rehabiliteringsteam. Så det er blevet helt galt nu i Norddjurs Kommune igen. Du er vidne om, at syge, handicappede, folk på kontanthjælp, deres retssikkerhed er ikke eksisterende, og de behandles ulovligt. Er det korrekt? Ja, det sker rigtig tit. Altså, der er selvfølgelig også nogen, hvor det går godt. Det er der ikke nogen tvivl om, men der er tusindvis af mennesker, som ikke oplever, at der er en retssikkerhed. De sidste tre år, der er over 28.000 mennesker, der har klaget over en afgørelse i deres sygedagpengesag. Og rigtig mange af dem har fået medhold i Ankestyrelsen. Men det er jo mennesker, der jo ikke oplever, at kommunen gør noget rigtigt i deres sag om sygedagpenge. Og det er bare sygedagpenge. Altså, så har vi jo alle de andre sager. Vi har kontanthjælpssager, vi har ressourceforløbssager, vi har jobafklaringsforløbssager. Og det er bare inden for beskæftigelsesområdet. Så har vi alle de sociale sager inden for serviceloven med handicap, hjælpemidler og hjælp til børn, handicappede børn, alt sådan noget der. Og vi ser jo bare gang på gang, hvis man går lidt ind i det, at kommunerne de træffer ulovlige afgørelser, de der ulovlige sagsbehandling, de vil ikke engang sende afgørelser til Ankestyrelsen. De gør en masse ting, de ikke må, uden der er nogen konsekvenser. Uden der er nogen embedsmænd, der bliver fyret, uden der er nogen politikere, der holder til ansvar, og uden at de bliver pålagt at betale erstatning til de mennesker, det går ud over. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Jamen, det er jo en lang, lang proces, der har varet årtier, hvor man jo langsomt har lavet et system, hvor man i højere og højere grad har valgt, kan man sige, at ignorere retssikkerheden for de her mennesker her. Man har haft en stiltigende accept af, både på det forvaltningsmæssige niveau og på det politiske niveau, om at de her mennesker, dem har vi ikke råd til at behandle ordentligt. Derfor må vi jo acceptere, at de bliver behandlet ikke ordentligt, det vil sige ulovligt. Og så har man simpelthen lavet et system de sidste årtier, der går ud på at fraholde syge, nedslidte, handicappede fra at få den hjælp, de sådan set er berettiget til ifølge lovgivningen.
så kan man tale om, at der foregår en systematisk lovbrud mod syge på kontanthjælp. Jamen det gør der, og kommunerne har jo sparet, eller tjent, eller som man ser på det, milliarder de senere år på det her. Hver gang der er et menneske, der mister sine sygedagpenge, og for eksempel ryger på ingen indtægt, på grund af ægtefælle eller formue, eller ryger på kontanthjælp, så går vedkommende, og ikke kan arbejde på ordentlige vilkår, det er jo det der pointen, det er, at de stadig er for syge til at arbejde på ordentlige vilkår, så sparer kommunen jo penge på det. De sparer sygedagpenge, og det er jo 18.000 om måneden, de kan spare der. Og det gør de jo for tusindvis af mennesker. Og det er jo hver eneste måned, de sparer det. Det er rigtig mange milliarder, som kommunerne sparer på det her, som de jo så bruger på at fastholde serviceniveauet på andre områder, eller bruger på at lave prestigeprojekter eller andre sjove ting. Ja, og i den store billede, der kan man sige, der går pengene jo til en masse svindelsager i skat og alle mulige ting. Der kan vi jo se, der forsvinder mange milliarder. Hvis man skulle behandle syge på kontanthjælp ordentligt, det ville faktisk ikke koste ret mange penge. Hvorfor kører den praksis her så? Jamen, helt ordentligt set, så ser jeg det som en åndelig forarmelse. Altså, at man simpelthen ikke er god nok til at huske på demokratiets idealer om frihed, lighed og broderskab. Altså, broderskab er forsvundet. Der er ikke nogen solidaritet med dem, der ikke er ligesom en selv. Det er jo åndeligt, det her, det er galt et eller andet sted. Det er den måde, vi ser på hinanden på, og vi behandler hinanden på. Og hele tiden ligger den her underliggende, vi har ikke råd til det. Vi har ikke råd til at give folk dagpenge i mere end 2 år, eller vi har ikke råd til at give folk syge dagpenge i mere end 22 uger, fordi det er bare en åben kasse, uha. Men når nu man siger, at man ikke har råd, hvad er prisen for at levere? Ja, den er jo meget dyrere, vil jeg mene. Dels så ødelægger vi vores samfund, det er det, vi er i gang med lige nu. Vi er ved at ødelægge vores demokrati. Folk, de mister jo tiltroen og tilliden til vores demokrati. Vi er også ved at ødelægge vores flexicurity-model, som betyder fleksibilitet, men også security, altså sikkerhed. Vores sociale sikkerhedsnet, der siger, at hvis vi betaler vores skat, går på arbejde, så er vi sikret, hvis det går galt, hvis vi bliver nedslidt. Det er jo samfundskontrakten, det her, som er hele grundlaget for, at vi overhovedet har et samfund, der fungerer og har en sammenhængskraft og gør, at vi sådan set kan blive med at udvikle os. Når man gør det her, så gør man der en fattiggørelse, man gør ulighed, man bruger en masse penge på social kontrol, på tvang og på at skabe en masse mennesker, der lige pludselig ikke bidrager til samfundet, men modarbejder samfundet og skaber en masse kriminalitet og social ustabilitet. Og det ved man, det gør, at den generelle velstand, den falder, og at samfundet bliver destabiliseret. Er det en af årsagerne til, at du stifter en forening? Nej, jeg har stiftet foreningen, fordi sådan som loven er lige nu, hvis Ankestyrelsen træffer en afgørelse og siger, at det var ulovligt, at kommunen ikke sendte sagen til rehabiliteringsteamet og som minimum gav et ressourceforløb, så er de fuldstændig ligeglade med de økonomiske tab, som borgeren har haft i den periode, sagen har været i Ankestyrelsen. Og det har den jo typisk været i 10 måneder. De er også fuldstændig ligeglade med den tid, som borgeren har gået og ventet på at få en afgørelse fra kommunen. De er også ligeglade med den tid, der er gået ind til kommunen rent faktisk for at truffe en afgørelse om ressourceforløb. Og alle de penge, borgeren mister, for eksempel boligsikring eller paragraf 34 på grund af kontanthjælpsloftet, dem betaler kommunen ikke af sig selv tilbage til borgeren, selvom det burde de faktisk ifølge lovgivningen. Så det er rigtig meget specifikt lige præcis de mennesker, vi gerne vil hjælpe til at starte med. Fordi lige nu, der er retsstillingen for dem rigtig dårlig. De skal selv kende lovgivningen, de skal selv få fat i en advokat, de skal selv stævne kommunen for at få det, som de faktisk er berettiget til ifølge lovgivningen, fordi kommunen er forpligtet til selv af egen drift at rette op på de ulovlige afgørelser, de gør, og er erstatningspligtige og burde bare selv betale tilbage, men det gør de ikke, som det ser ud lige nu. Så der er et kæmpe behov for en forening, der hjælper de her borgere med at formidle kontakten til advokater og sørge for at rejse de her erstatningskrav over for kommunerne og sørge for at prøve at få kommunerne til at forstå, at de rent faktisk har en pligt til selv at gøre det her. Hvad er det konkret, I kan gøre? Og skal man være medlem af jeres forening for at få hjælp? Nej, man skal ikke være medlem, men jeg vil da sige, at alle kan være medlem. Vi har et kontingent til 60 kroner om året, så der synes jeg, at alle kan være med. Men den måde, vi gør det på, det er, at vi kigger på de sager, der kommer ind. Og hvis der er så nogen, hvor folk har vundet i Ankestyrelsen, har Ankestyrelsens ord for, at kommunen har truffet en ulovlig afgørelse. De sager vil vi starte med at rejse over for kommunen, og simpelthen lave det her erstatningskrav for kommunen. Og så hvis kommunen ikke vil imødekomme kravet og betale pengene ved kasse 1, så skal vi så have ansat en advokat til at stævne kommunen, så det bliver en sag ved det civile domstol. Og der er masser af domstolsager, der viser, at det er ulovligt, at kommunen ikke betaler erstatning, hvis de har været skyld i, at borgerne har haft et økonomisk tab på grund af en afgørelse, som Ankestyrelsen har sagt er ulovlig. Og mange af de sager, som der er, og som skaber præcedens, kan man sige, for at vi kan gøre det her, det er jo sager, som FOA og 3F har anlagt mod kommuner og vundet.
Så der er en udfordring der, og der er også en udfordring med, at fagforeningerne jo også nogle gange er lidt for meget i seng med kommunerne og med det politiske niveau, i stedet for rent faktisk at tage sig af de nedslidte arbejdere, som er medlem af deres fagforening. Jeg kender jo også mange, der har betalt til fagforening i 40 år, og da de stod og havde brug for fagforening, der fik de ikke hjælp. Hvis der er nogen af vores seere, der sidder derude nu og tænker, den her forening, jeg er ikke syg, jeg er ikke på overførselsindkomst, men jeg vil gerne støtte op, jeg vil gerne betale 60 kroner om året, det kan jeg sagtens overkomme. Hvordan kontakter man jer? Jamen altså, vi har en hjemmeside, derudover har vi en Facebook-side og en Facebook-gruppe, og så ja, har jeg også en Facebook-side, hvor jeg jo prøver at udbrede viden om den her forening her. Så hvis man melder sig ind i jeres forening, er det så et enhedsliste projekt? Det er upolitisk. Altså resten af bestyrelsen er ikke medlem af noget parti. Jeg er den eneste sådan set, der som folk ved er medlem af et parti, og tilfældigvis så sidder jeg i en kommunalbestyrelse. Det har intet at gøre med foreningen, at jeg sidder i enhedslisten. Tusind tak, Ulf.